Nu sender vi et portræt af den 80-årige Johanne Hilsgaard og hendes tilknytning til de 1000 år gamle kalkgruber i Daugbjerg. Mor længe leve. Jeg hedder Johanna, og jeg er 80 år. Det er jo en høj alder. For i min familie, der plejer vi jo at blive gammel. Så jeg håber jo slægt dem på. Dengang, da jeg var barn, der levede vi jo i stor familie. Der var mange ting, vi lærte af vores bedstefar. Og vi var ikke bange som børn, for bedstefar sagde altid, hvem Gud han vil bevare, han er uden fare. Og det har jeg troet på hele mit liv. Grupperne er 1100 år gamle, og de blev lukket 1884. Og der har aldrig været arbejdet andet med, at kvinderne gik og bar det, og manden hakkede det. Og det var særlig hårdt for kvinderne, lige så de
store børn, de arbejdede også hernede. Og kvinderne gik jo med tro på maven og en rem op over skuldrene. Og dengang, der var det jo ikke 8 timers arbejde som det. Der arbejdede de 12 timer. Og flere af kvinderne havde en 10-12 kilometer at gå til deres arbejde. Og så skulle hjem mange gange. Have en 5, 6, 8 børn og skulle passe. Så det var meget slidsomt for dem. Og det var et meget hårdt arbejde. De gik og arbejde, eller gik og bar på, det var i de her 15-20 kilo. Og her er der 800 meter kalk i dybden. I gamle dage, der kunne de kun gå ned til grundvandet, det er 70 meter. Og så graver de et stykke ned, og der stod det dejligste klart drikkevand. Dengang, da de arbejdede i grupperne her, der regnede de ikke med, at de var så høje, som vi er i dag. De regnede med, at kvinderne målte 1,50 meter, og mændene 1,60 meter, 65. Der var kun en eneste høj mand hernede, og han hed Jens Slangkniv, og han målte 1,84 meter. Og ham, den høje, flotte mand, han var alle piger forelsket i. Men Jens, han kunne bedst lide de, der havde rødt hår. Det siges, at det er de mest livlige, og Jens synes også, det var de kønneste. Han boede herinde igennem 22 vintre ude i skoven om sommeren. Han hed Jens Olesen, men så fik han tilnavnet Langkniv, fordi han havde den her langkniv. Jens, han var knivkaster, og han var krybskyt. Så lagde han spolu ud i skoven. Hvis der kom en ræv, en har, en rådyr, et eller andet, så kunne han lige snuppe den med kniven. For I ved jo godt, at man skyder med en bøs. Det giver en gevaldig knald, men derimod med kniven, det var det jo ingen, der kunne høre. Der lærte han en ung pige at kende. Hun hed Laura. Det var skolelærerens datter i Sønderresen. Men til skolelæreren, han var skam ikke tilfreds med, at hans datter var kæreste med sådan en som Jens Langkniv. Der tænkte skolelæreren ved sig selv. Hvis jeg nu kunne få Jens Langknivs mor dømt som heks, så vil min datter nok ikke have sådan en. Det er jo let i gamle dage at få en gammel kone dømt som heks. Bare de pinte nok, så kunne de altid få hende til at indrømme. Så en aften, Jens han kom og skulle besøge sin kæreste. Hun tjente på en kro, der hed Sejbæk Kro. I det han kommer til kroen, så holder der en vogn et lille stykke udenfor. Jens han hører en, der sidder og klager sig sådan. Så vil han selvfølgelig hen og se, hvem det var. Og kan I tænke jer, så var det hans egen mor, der sad der over bunden. Så kan I da godt forstå, at han tager sin kniv og skærer hendes bånd. Hun beklager sig selvfølgelig over, hun skal hen og dømme som heks. Ja, sagde Jens, nu skal jeg nok gå ind i krogstuen og snakke med de kæl. Han gik ind i krogstuen derinde, der sad Bødlen, skolelæreren fra Sønderresen, delfoden her fra Dagbjerg. Men Jens, han kom op og trættes med dem. De kom op og skændes. Jens, han var hissig. Der tager han sin lange kniv. Den havde han i sovnefod med det resultat,
at han var død på stedet. Dengang, der var der liv for liv, så vidste Jens godt, at han skulle op og hænge galgen. Der flygtede han ud i skoven. Der boede han om sommeren, og så boede han herinde om vinteren. Der blev han sådan art Robin Hood. Han tog fra de vejfarende, og det gav han til de, der arbejdede herinde. Så kan I da godt forstå, så holdt de hånden over ham. Og hernede, her kom lige sådan præstens kone i Dagbjerg og besøgte ham. Præsten, han var gammel og sag. Hun var ung, livlig og rødhåret. Jens, han var 59 år, da han blev fanget. Han kunne ikke nå herned. Der var han klar over, at spillet var tabt. Og der søgte han tilflugt til en præst. Da han kom hen til præsten, så siger præsten, inden I tager ham, så skal han til alters. Og det kom han også. Da han er været til alters, så tager han sin lange kniv. Den slår han fra sig. Den sad fast i dørkarmen i 150 år, indtil præstegården brændte. Jeg ser altid de lyse side ved alting. Selvfølgelig er jeg ked af, at mand er blevet syg og fik en hjerneblødning. Det er da en givet ting. Men det må man jo tage, som det kommer. Så skal jeg være glad for, at jeg selv er rask og kan have ham hjemme i weekenden. Værsgo. Tak. Vi kunne da godt se sko til hinanden. Hvad? Jeg er skuld. Sko. Ja. Vil du have en cigaret? Jeg kan. Jeg vil selv sætte den til. Så her til. Ja. Værsgo. Sådan. Jeg læser en lille måde. Jeg var 75 år, da jeg begyndte at ryge. Min mand kom på hospital, og der sad jeg alene, og så tænkte jeg, skal du give det til at ryge, eller skal du give det til at drikke? Hvad han så foretrak jeg der rygning? Og doktoren, han siger, ryg du bare det, du kan, for du er så gammel, det gør ingenting. De er begyndt at række. De er begyndt at række. Ja, det er det jo. Det er da godt, som vi trænger til. Ja.
Da jeg var barn, der havde folk jo mange børn. De fleste, de her 10-12 børn. Og der var der den 12. Den kom gerne til Edusinus, Aldusine. Nummer 11, det var Elvira. Og de fødte i august, så var det august, eller augusta. Det var ikke, da du fik navn til så mange børn. Men det ene barn opdragede den anden. Og dengang, der var der også mange børn, der kom ud og tjene, når de var 7 år. Hvis I tror, det var fordi forældrene de var glade for, så tror I forkert. Det var simpelthen for at blive fri for at mætte den ene mund. Der er ikke meget lys i. Nej, det er ikke meget, man siger, Lars, du kan ikke løbe så hurtigt. Du kan faktisk se noget her bag. Kæft, mand, der er mange flagermus. Er der nogen af jer, der er rødhår? Er det slet ikke en rødhår? Det er vores familie. Er det ikke? Det var da en skam. For alle de rødhår, den beholdt Jens nemlig det ene. Og jeg har aldrig hørt nogen, der var ked af det bagefter, når de var kommet ud. Det var da en skam, ingen rødhår at have med. Nej, kan du ikke gå sådan lidt? Det ved jeg. Tror, og hvis det er sådan, det er farvet, det kan han se. Ja. Det kan han se. Nå. Det skal være ægte rød. Ja, så går den ikke. Nej, det gør den ikke. Tak for rundvisningen, det var meget spændende. jeg siger også til de. Ja, det er jo spændende, ja. Det er det. Jamen, mange tak for det. Tak. Det var dejligt. Farvel. Og god tur, og tak for det. Ja, tak. Farvel. Tak. Farvel. Det må da være. Det må da være nok. Og der er jo han, der var bag. Ja, Hun falder godt. Ja, Rune, tog du den, Johan? nej, hvor er det. Så tror jeg, der er selv den her. Lad mig. På råb eller fange. Pas. Jamen, ved I hvad? Ja, du er i bare, du kan få 5 nøj. Jeg har ikke en kurt. Pas. Det er ham, der har trumf. Ja. Pas, okay. Så skal han nøj, det har en ben, det er jeg sikker på. Hvor mange om du har? Ja, det er mig, der Når det er dansk, så tror du andet. Jeg synes, meget de vender fejl. Det gør jeg også. Skål, Anne. Ja, jeg har en morbror, Anders. Han er 100 år, og han har jo gået og vist i grupperne før mig. Har du bunden, Anders? Jeg er en år, så det kan du da se. Jeg er lige begyndt. Nå ja, det er rigtigt. Ja, han er frisk, ja, det er han. Han kan godt lide både at spille kort og få en lille en. Ja, det kan han. Og han er lige så rask, kan jeg godt sige, som jeg er i dag. Bare han er lidt tunghører. Det er en anden chance, du har. Det tror jeg også. Nej, for du skal bekende. Nå, så skal du spille den. Min onkel Anders, han har sin egen opskrift på at blive 100 år. Man må ikke spise for meget. Man må ikke drikke for meget. Og så må man heller have for meget samkvem med kvindfolk. Så bliver man 100 år. Men det er jo en hård kur. Det var det eneste, det må det blive. Jamen, det blev det jo. Er en rulle? Ja. Det var svært. Det passer sgu i andet fyre. Ja, det passer vi andre Det passer ikke fyre. masser godt. Au, det er for sjovt skyld. Ja, så Det er sgu på vognen. Jeg skal have 4 nøj. 3 stykker. 4. Det kan være, det her, det kunne blive fedt.
Min bedstefar, han var syns. Han kunne se lige lys. Så var der en gang. Og der kom han, og så siger han, jeg så et lige lys en nat. Og den kom op fra Christian Knudsen. Kom ud fra deres dør. Og der vil dø en, inden det går en måned. Og vi sagde, jamen der er ingen, der er syg derovre. Det kan hurtigt komme. En lille lys, det slår aldrig fejl. Og der gik næsten en måned. Og så datteren, hun skulle have et barn. Hun døde i barselseng. Og der kunne vi da se, at det var rigtigt. Det er mere imellem himmel og jord, end vi regner med. Jeg ved godt, de andre, I tror ikke på det, men jeg ved, det er sandt. Min bedstemor, hvis hun for eksempel gik og flyttede for eller kreatur eller sådan noget, så gik hun altid med strikketøj, og det gjorde de alle sammen. Bedstemor, hun sagde altid, vi måtte aldrig sidde med ledige hænder. For øgede timer, det kommer aldrig igen. Jeg er meget glad for naturen. Og vandet her er jeg ikke bange for at drikke, for det kommer lige ud fra kalken op af jorden, cirka 100 meter herfra. For hvad naturen angår, er vi mennesker i færd med at save den gren over, som vi selv sidder på. Og her kan I se en flagermus. Vi har cirka 6.000 hernede. Og der bor de hernede om vinteren, hvor de sov i cirka 220 døgn. Og i de 220 døgn, der får de hverken mad eller drikke. Og vi har heller aldrig her i Dagbjerg hørt om nogen, der er kommet af med liv ved arbejde. Nu siger vi, at han var kommet for langt op, og der var en gruppe gamle vildskred ned. Så advarer flagmusen dem. Der begyndte de at pive på en egen måde, og de begyndte at flyve fra den gang. Flagmusen, de har indbygget en art radar, så de kunne mærke det her vibreren i jordlagene, inden det skred, og så kunne de advare dem på den måde. Om sommeren, der bor de ude i skoven, og de lever udelukkende af insekter. Og de er totalt frede. Og så nu lader vi den flyve. Det ved den jo. Nu fløj den, der kan I se. Den flyver den. Se,
Nu fløj den ind. De fleste børn, de er jo bange for flagermus. Og det er jo fordi, de ser alle de her Dracula-film og alt det. Men flagermus, den gør ingenting. Den flyver aldrig imod. Selvfølgelig er der også andre end Jens Langkniv, der har gemt sig hernede. Blandt andet Lange Margrethe. Og Lange Margrethe, det var en teaterkvinde, der holdt til hernede. Teater- og natmandsfolk, det var nogen, der holdt til ude på den jyske hede. Og de kunne godt lide at stjæle. Og det kunne Lange Margrethe også. Og der ville hun gerne kunne gøre sig usynlig. Og så fik hun det gode råd. Hun skulle tage livet af 7 kvinder, der skulle have et barn. Og så skulle hun spise hjerterne af de ufødte børn. Når hun havde gjort det, så skulle hun kunne blive usynlig. Hun fik fat i de 6, og dem fik hun slæbt ind i den gang. Så kan I da godt forstå, at det blev opdaget, når der var så mange, der blev væk. Det var hun klar over, så flygtede hun. De fangede hende ikke, før hun kom ud på den anden side af Ringkøbing. Og der blev hun fanget og sat i fangekælderen ude på Nørre Vosborg. Men så jeg har en helt anden opfattelse af historien. Min familie, de har boet her i Daugbjerg cirka 400 år. Og jeg ved altid, min bedstefar fortalte, at de unge piger, de mødtes med Lange Margrethe op ved Daugbjerg Dås klokken 12 om natten. Og hvorfor skulle de det? Nu må I huske på, i gamle dage, der var det sådan, hvis en ung pige, hun fik et barn uden for ægteskabet, så skulle hun stå i halshjernet op ved kirken. Først så skulle hun i rette sættes af præsten, og så skulle hun stå der, så alle mennesker, de kunne spytte på hende og gøre ved hende, hvad de ville. Og det kan jeg da godt forstå, at det var forfærdeligt for sådan en ung pige at skulle stå der. Og derfor kan jeg da godt forstå, at de har søgt tilflugtning til Lange Margrethe, som så har foretaget de ulovlige aborter. Det jeg står her med, det er et halsjern. En art gabestok, som de brugte i gamle dage. Og det blev brugt på den måde, så pigerne de fik det om halsen. Og så blev det sat fast i muren. Det var jo også sådan i gamle dage, nu kan vi sige for eksempel på herregården, der var det jo sådan, at når en pige hun blev gift, så skulle herremanden, så havde han lov at tage hende den første nat. Ikke nok med det, men var der en pæn pige på herregården, så kunne man være sikker på, at så var herremanden også kæreste med hende. Men hvis de nu for eksempel fik et barn, så kom de ikke til at stå i halsjernet som her. Der var det jo mange gange. Han har alligevel sørget for dem, at de blev gift med en af gælene, og så de fik et eller andet arbejde. Her i Daugbjerg, her var jo ikke andet arbejde for dem at få, når de havde lavet sådan noget, end at komme ned og gå ned i kalkgruppen. Ja, Lange Margrethe, hun blev brændt som heks. Og det var jo fordi, i gamle dage, der skulle heksen jo brændes. Men ved du hvad, vi behøver ikke at gå længere til Italien i dag. Nu siger vi for eksempel en ung pige dernede, hun får en abort. Den, der har hjulpet hende med det, der kan hun den dag i dag få 6 års fængsel.
Og det er i dag i 1983. Så kan man da godt forstå så lang tid tilbage, hvor de ikke var så oplyst, som vi er i dag. De mente jo, at man dræbte et foster, man dræbte et menneske. Sådan så de jo på det dengang, ikke sandt? Hver by har sin heks, og hver sogn sine trolde. Dem vil vi fra livet med glædesblus holde. Og i Daugbjerg har vi jo vores i Daugbjergås. I gamle dage, der fløj heksene til Bloksbjerg. Og for at de ikke skulle lande i ens by, når de fløj i luften, så blussede man. Og var der for eksempel et menneske, der var anderledes end de andre, og de kom til at snakke om den, jamen hun må da være en heks, ikke sandt? Når hun ikke er ligesom os andre, så må hun da være en heks. Der skulle slet ikke meget til om det. Nej, sådan er det man stadigvæk, at mennesker, der er lidt anderledes, dem ser man skeptisk på. Det gør man, så kan man da godt sige, ja, men hun er jo næsten en heks. Nej, ja. Ja, nogle gange, der siger man ikke engang næsten. Der synes man, hun er en heks. Jeg mener selv, at jeg er nok en af de, man kalder for lykkelige mennesker. For lykken, det skal man hverken gods eller guld. Nej, lykken, det skal man være tilfreds.